Har du svært ved at lade din mobil ligge på bordet uden at tage den op i hånden? Mange unge har i dag så svært ved at undvære deres smartphone og de sociale medier, at der er tale om en reel afhængighed. Frygten for at gå glip af det sociale fællesskab fylder meget, og mange unge bruger lang tid på de sociale medier. Ifølge psykolog Morten Fenger, så skal man være opmærksom, hvis man har en eller flere af disse typiske faresignaler. Du skal svare på beskeder med det samme. Du oplever fantomsignaler fra din smartphone. Du tænker konstant på, hvad andre laver, og oplever frygt for at gå glip af noget. Du er ikke opmærksom og nærværende med venner og familie. Du føler dig urolig, når du ikke har smartphonen på dig. Og du oplever problemer med at koncentrere dig om opgaver og tænker i stedet på at komme online. Vi er i dag taget til Lyngby Storcenter for at høre de unge om deres egne meninger om deres forbrug af deres smartphones og sociale medier. Hvad tænker I om jeres eget forbrug af jeres smartphone og de sociale medier? Altså, jeg synes, at det sådan... Jeg plejer at være ret meget på min telefon, men efter jeg mødte ham, så var det sådan lidt, at han var meget god til at sige, at jeg skulle lægge den fra mig og ikke være på min telefon så meget. Jeg tænker, at jeg nok bruger den for meget. Jeg bruger den ret meget nemlig, så det vil ikke skade, hvis jeg lader være med at tage den op hele tiden. Jeres forbrug menes at have indflydelse på jeres arbejdsindsats, men hvordan mener I selv, det påvirker jeres liv? Det ved jeg ikke. Altså socialt, så påvirker det meget, for eksempel, når vi sidder i stuen alle sammen. Så sidder alle jo bare på deres telefoner, og man sidder ikke og snakker sammen. Det kan godt være et spørgsmål. Altså sådan i skolen og sådan noget? Ja. Det påvirker nok rimelig meget. Jeg vil nok koncentrere mig lidt mere, hvis jeg ikke havde computer og telefon med mig. Men mener I, at det har indflydelse på jeres hverdag, sådan, når I der er derhjemme med familie og venner? Ja, nogle gange kan man godt tage sig selv i lige at sidde sammen med ens veninde, så sidder man lidt sådan, og ikke har nogen kontakt, fordi man sidder begge to på telefonerne, ikke? Er jeres forbrug af de sociale medier og jeres smartphone noget, I har tænkt jer at ændre på? Nej, det synes jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Undersøgelser har vist, at hver anden gymnasieelev er afhængig af de sociale medier, og det giver problemer både for elever og lærere. Jamen, den påvirker mig negativt, fordi jeg vil gerne have kontakt med mine elever, og jeg kan godt lide at kigge folk i øjnene. Man falder ud, man falder et andet sted hen, end man skal være i undervisningssituationen. Og det vil sige, at man kan ikke være koncentreret omkring det, der sker. Og så skal man høre en gentagelse, og på den måde bliver der et tab af læring fra elevens side. Og nogle gange så tror jeg også, at man ikke tænker over, at man bruger den. Det ligger ligesom en mobiltelefon. Man opdager ikke, man tjekker den. Og det er ikke med vilje måske, fordi jeg tror efterhånden, det er sådan indgroet i folk. Mange unge kan slet ikke holde sig fra de sociale medier. 6 ud af 10 gymnasieelever svarer i en rundspørg lavet af DR Analyse, at de er afhængige af de sociale medier. Flere end 3.500 elever på de gymnasielle uddannelser har deltaget i undersøgelsen. Hvad bruger du din computer til i timerne? Altså, jeg bruger min computer til at tage noter eller søge på nettet. Til viden i skolen, til skolearbejde, lave opgaver, og samtidig måske også til at sidde på Facebook. Kommunikere med venner på Facebook. Og på Facebook i timerne? Det er du jo også god med, altså. Ej, prøv at mindste det så meget som muligt, ikke? Det kører bare over i Facebook eller Skype eller på Snapchat. Det er bare kendetegn for vores generation, at vi hele tiden skal være online. Det er et problem nogle gange. Jeg tror, det er rigtig svært at godt de sociale medier, fordi det er så meget. Der er bare så meget, der kører over nettet i dag.